Jeg har forresten købt kontoret. Okay. Det har jeg glemt at sige til dig. Efter jeg sat efter jeg sat penge ind. Ja, det der er fedt, du har købt kontoret også. Så her på fredag, der skal jeg købe, hvad det hedder, der skal jeg købe, hvad den hedder, græsen. Okay. Jeg skal lige se, hvor du er der. Det er løgn, mand. Nå, øjeblik. Jeg skal lige tage den her. Det kan godt være, det lige var et øjeblik her. Okay, bare. Through to your garage. You need me to bring you a ride? It's coming at you. Sit down. Okay. Jeg tror, man lige sådan rimelig let at finde. Man lige... Jeg var lige lidt... der. Nice. Jeg er 13. Det er ikke meget RP, man får nogle gange. Sådan et sted imellem her. Inden de der vej der. Nå, det sted der blev togene. Am I the only one worth for a living?
that shit. Why you gotta wreck my flow? Smash it into her, make her scream, bro. Because that bitch is in jail now. That's how I know. He's not cheating anymore, okay? Hey, man, no. Don't. Please, I love her, bro. Whatever, girl. You being a hater. Call me when you're feeling supportive of me. Yo, man, I'm in. I fucking know it. Wait a minute. Take a look around. Those are selling like hotcakes. Make sure you come back. What was that for? Hey there. Hola. This is how. Yes. Hey, honey boo, you look great. I'm in the bed. What's up? Piece of shit. Så er jeg igen. Okay. Nu kommer jeg lige til at fylde den her. Jamen, bare bliv der. Ah, skal bare lige have mit ben ned. Au, det gjorde sgu det der. Ah. Nej, har du set min station engang? Hmm. Hvad for noget sagde du? Har du set min station engang? Ej, den er fed. Det er, hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det en Opel station engang. Okay. Gør jeg sgu en 10.000 bananer? Ja,
det er Dennis. Gå få den i Andreas. Okay. Men du kan ikke, du kan ikke lave altså du kan ikke hvad det hedder fanden det hedder i man kan ikke lave den hos Benny. Det er det eneste der er problemet i den her. Nå, okay. Det er træt. Jeg mener næste her. Jamen, jeg synes også, jeg så, at der var en nede ved lufthavnen. Nå, du har ikke set videoen også? Ja, jeg har lige set en lille smule af videoen. Okay. Skide trapper. Ja, det er irriterende. Prøv der herovre. Herovre. Ja, jeg skulle da jo også være et sted at lægge den. Ja. Card collection. Pusse collection, mand. Hvor mange... Hvor mange har... er du oppe på nu? Træer. Tre? Mhm. Hello. Ja, så... Så jeg kan, jeg kan godt huske nogle af dem, de steder jeg har været, kan jeg vise, hvor der er henne. Mhm. Så er jeg gået igennem videoen igen. Ej, der var lige penge der. Dejligt. Namme, namme. Men jeg ved, der er i hvert fald en nede ved lufthavnen. Ja. Det var også rent. Det er... Vi kan godt køre ned til lufthavnen nu, for det kort der. Årh, hold kæft med at skrige, killing! Ja, så får du. Den der! Nå, nej. Så er det showtime! Boing! Boing! Åh, oh, så blev jeg klædt ned af en bil. Okay, splat. Øjeblik, jeg skal lige have sæt den anden ledning til, fordi jeg er i sådan der. Okay. Lige kørt op til, hvor jeg sætte GPS til ned, så kan vi ned til lufthavnen. Ja, nu skal jeg lige finde ud af, hvor fanden har jeg den der mænd. Det er selvfølgelig. Hvad fanden, den kan holde 8 timer endnu. Så fuck det. Det gider jeg ikke at vente på. Jeg skal lige have... pøffet den der lidt længere op. Sådan der. Jeg var lige den station card, hvor det var. Hov, der var en... Der var sgu en støjder. Der var sgu en støjder på afvej. Jeg ser godt, du skal have med. Nu kommer jeg. Wow! Og der røg en mand. Der røg i fjols. Jeg skulle herop til... sådan en... graf. Eller... Nå, der var lige en baghylder. Jeg finder ikke det, der skriver. Hvorfor er der så mange, der bare kan være med i det der... Det er fordi... hvad det hedder, min ven, han er på ferie i Norge og Sverige.
Jeg tror, jeg parkerer herop. Og kæft for de grimme, de to idioter, mand. Den ene er dummere end den anden. Jeg vil også sige, ja. Jeg har blod dernede mellem benene og inde i ballet der. jeg tror, hun har menstruation. Hårdt skulle være herovre. Det er bror herovre. Ja, det er den også. Hold da. Nå, nu forstår jeg, hvad det giver. Ah, det giver jo chip money. Okay. Man får også RP også. Ja, en smule i hvert fald. Ja. La. Jeg skal lige se noget. Okay. Dit. Jeg skal lige åbne solvand. Kæft, jeg har bare brugt meget, mand. Hold kæft. Der er ikke noget, du skal larme for, mand. Hvem er det, der larme? Det var, jeg tror, det var et eller andet, der faldt ned. Har du sagt, at jeg har skiftet hårfarve for min karakter? Nu er jeg lilla. Jeg skal lilla læbestift på os. Det er da godt nok. Jeg synes bare, min karakter den er meget hød. Jeg synes også. Jeg har så nogle forskellige. Så har jeg også Street Guy. Den her. Det er når jeg kører sådan hvad det hedder med rigtig sådan rigtig stunt biler og sådan noget. Og hold kæft med at dytte. Skal ikke dytte min markermand, bøsrøv. Så har jeg Agent. Okay. Ja. Så har jeg Truck Outfit, som jeg kun bruger til trucks. Og så har jeg den her til alle... Den her... Jeg har fundet hele sættet af, hvad det hedder, casino. Hele sættet. Okay. Kasket. Hvad det hedder, hættetrøje. Bukser. Så mange så bare skoen, ikke? Så har jeg hele sættet. Ej, jeg skal altså lige lukke den der dør. Nu begynder vinden fandme at gå i vest igen. Fuck, det var koldt, mand. Blad. Ej, det var godt, du ikke skulle, hvad det hedder, vaske tøj hos mig. Hold kæft, mand. Der lå kræfter med puber i hele, i næsten alt tøjet, mand. Hey, det var ikke så godt. Sådan nogle lave puber eller sådan noget. Så jeg havde bare travlt med at vaske helt i lortet, mand. Hold da kæft, mand. Ja, først så troede jeg, det var sådan noget råtte lort, ikke? Ja. Hold kæft, mand. Jeg var virkelig stresset i morges, mand. Hold da kæft. Så har jeg så den her biker-trøje, som du kender. Ja. Og så har jeg, hvad der er, Killer Guy. Ja. Det bliver så kaldt Killer Guy 11. Okay. Ja, den hedder faktisk Killer Goofy 11, ikke? Jo. Det er cool. Og så har jeg, hvad det hedder, Goofy Musen 5. Okay. Det synes jeg også meget fedt. Det er også en lidt mere afslappet tøj. Ja. Så har jeg Nuller Spiker. Ja. Nu er der Spiker 5, ikke? Ja. Og det er mit afslappede tøj, det her. Okay. Det er også nice. Og så har jeg... den her Sun Teams... eller Sun Teams Work. Ja. Den skal jeg nok have lavet op på et eller andet tidspunkt. Mm. Og så har jeg den her, der hedder Black Death. Altså den sorte død, ikke? Ja. Det er så fedt. Og så har jeg så Ronja Sports 5. Mm. Så ligner lidt af en vaneforbryder. ja. Det kan være det. Men det der det der pisser mig af, ikke? Det er handskerne.
Nå, ja. Og så har jeg min cowboy stil. Min fine cowboy stil. Ja. Ja, den har jeg flot. En af dem, ikke? Ja. Og så har jeg SWAT. SWAT boys. Ja. Cool. Det bruger jeg så også til SWAT team, ikke? Ja. Og det er mit festtøj. Hvis du prøver at lægge mærke til begge ører. Så er der casino, hvad det hedder, terninger. Nå ja, det er godt se. Casino-kugler. Så kommer min rigtige cowboy stil. Det er min rigtige cowboy stil. Det er også rigtig flot. Og så er der så mit service, ikke? Ja. Og så er der CSI-agent. Okay. Og så er der den lille af. Den kan jeg meget godt lide. Jeg er sygt fan. Ja, hvem fanden er det lige? Ja. Hvor er det utroligt? Hver gang en eller anden, når man snakker, så er en anden en, der ringer. Jimmy. Så. Velkommen tilbage. Jo, tak. Lige så snart man lukker vinden døren, så bliver der varmt igen, som til vej. Ja. Ja. Og også da jeg ordnede det der tøj, så tænkte jeg bare, hvad fanden i helvede er det for noget lort? Så viste det sig, at jeg ikke havde vasket tøj i lang tid, mand. Hold kæft. Okay. Så jeg vasket i 3 timer, og cirka 3,5 timer har jeg vasket i. Hold op, det er da også lang tid. Hold kæft. Så var der lige en åndssvagt homie, mand. Ja, det er typisk. En bøsse krøv. Det er irriterende. Men jeg har ikke sat turbo på min. Det har jeg ikke. Nå, okay. Jeg tror, hvis jeg vil købe turbo til den her. Den kommer fast over mål! Åh, det gør jeg! Ja.
af banen, bøsse. Der kommer bil. Og der er en bil, der er en motorcyklist. Han blev knælet ned. Wow! Det kræfter man ligesom at se de der kurker, når de kører helvede til. Ah, for helvede. Ja. Lad os blive! Lad os blive! Åh! Og der er en bil! Njau! Men når minen rigtig kommer i gang, så kører den altså bare til. Ja. Den er også hurtig. Wow! Og hvis ikke tager meget fejl, så skulle den være herhenne. Den er herovre. Er den ikke herhenne? Mener den er på... Jo, den er derovre. Det kan jeg huske. Ja. Mm. La-la-la-la-la-la. Kommer først. Di-di-di-bing! Og den. Og den nåbet. Og dig! Du er kraftedme irriterende. Shit! Au! Kraftedme ikke skyde på mig! Og ikke engang min bil. Okay, det der, det finder jeg mig ikke i. Au! Det der, det finder jeg mig da ikke i. Du må nok lige hellere flytte din bil. Ja. Tak for sidst, din nar. Fuck you, jeg gider sgu da ikke at... tre stjernet. Jeg er smuttet. Af for helvede! Du har det i det bøvser. Nu er jeg har sat GPS til den næste. Ja, jeg har lige panserne i røven. Okay. Hvis du bare kører stille rundt derud, så kommer jeg på fuld æg. Ja, du kommer nok overhalde mig lige med. Problemet er bare, at jeg har en strisser i røven. Og så sætter de en vejspærring på den forkerte side af vejen. Ja, det er også fedt, ja. Hvor dum kan man være? Jeg skal væk fra de strisser. Det var tæt på at ramme dem. Ups! Jeg skal lige have en afdrejning her. Og skal væk! Og har en hel kopeter i røven! Puha. Nej! Og så kommer der en skidesridser! Jaj! Lad mig ikke komme ind! Flyt dig, din bunderøv! Din rigtig bunderøv? Satan civilister! Bunderøv. Ja, I kan jo ikke engang fange mig, mand. Klar på det. Problemet er bare, ikke? Jeg kører ind i en... Hende. Haha. Too bad, suckers. Come and find me. Skal jeg have lavet min bil? Ja, jeg kommer lige om lidt. Men jeg kan vide, om jeg kan nå at komme væk. For helvede. Yes! Jeg fik en mæk, mand. Jeg skal over have lavet min bil. Og hold kæft med dyt for fanden. Kælling, mand. Ja, jeg vil sgu skide på, om det er din bil. Det rager mig af en høstblomst, mand. Nu kommer jeg. Hold kæft for den righed, mand. Okay. What's wrong with her now? Hey, what's wrong with her now? Ja, da.
Det må ikke den der sjove video, jeg har uploadet. Hold kæft, hvor var det hedderne skæg. Hey, jeg har den sgu da den samme bil. Jeg skal lige se, om det er den bil, jeg har. 2 sekunder. Balliste dinker. Den er... Det er ikke en trykker. Hvor har det noget der? Det stinker. Det stinker alt for meget lort. Jeg skal lige se. Hvor fanden er det, jeg har den henne? Jeg har en der næsten er main til. Okay. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Det er ikke der. Det er heller ikke den der. Der. Skulle der være for meget gerne have den? Hvad fanden har jeg så gjort af den? Det har jeg altså ikke. Okay, I got stuff to do. Og så ved jeg godt, hvor... Så jeg har en anden en heroppe. Som jeg har hugget. Okay. Nej, jeg har en heroppe i en af mine andre sidelejligheder. Skal vi se, hvor okay. Fanden er det, jeg har den henne? Det er derovre, jeg har den. Er det næsten på den samme vej, at jeg har den? Jeg skal bare lige til venstre her. Og så skal vi til venstre igen herhen. Åndssvagt bil. Hold dig væk, mand. Lige her har jeg min bil. Herinde. Okay. Skal jeg bare lige og hente den anden. Hvorfor skal den absolut være helt derhenne? Det var da irriterende. Lidt halvt. Ja, det er fordi, når den kører ind, så lander den helt i den anden ende, hvor den ikke skal lande. Så skal jeg lige skifte karakter, så skal jeg lige have den der streetbossen, og så har vi det sådan der. Lalalala. Bing bing. Det er nice. Og du kan godt se, at den er næsten lige så bred og lige så lang. Ja. Yeah. Det her, det er bare en 4-dørs. I stedet for en 2-dørs. Ja. Nu skal vi se. Kan man ikke købe den der balliste der? Det mener jeg, at man kan. Den jeg har? Mm. Jo, det mener jeg, at man kan, tror jeg. Jeg kan bare ikke huske, hvad den koster. Det klør jeg helvede til. Jeg har sgu da ballisten. For helvede, nu ved jeg sgu da godt, hvor fanden den er, mand. Jeg har den, idiot! Jeg har jo, hvad det hedder, jeg har den der balliste combat. Nå, kommer jeg sgu da til at tænke på, mand. Hold kæft, mand. Okay, så skal jeg lige huske, hvor er det, jeg har den. Den har jeg... Jo, det tror jeg faktisk godt, jeg ved.
Thor, du har ikke engang kommet noget regn endnu, din klar. You need something, huh? When you ride? Let me know. Ja, Dominik. Jeg skal have min Valistus. Nej, Dominik. Hvor fanden er det, jeg har den? Jeg skal da ikke engang så jeg har... Nå ja, det er træerne. Så skal vi have... Jeg har den også, den anden ballista. Jeg tager altså kombatten. It's coming at you. Aye, I'll get back to work. Aye, alright. I'll come back. Ja, sikkert. Og så ved jeg, hvor den lander. Her og hende. Ja, og så lander den selvfølgelig bagved. Ja, ja. Det var ikke noget nyt. Så lander den herinde på vejen. Og nu købte den sorte. Nå. Og ja, jeg skal lige ind i din bil, fordi ellers så kan jeg ikke se på kortet, hvor vi skal hen. Nå. Åh, nej. Det var frosset den vej her, så... Ja, vi kører op, og så kører vi til højre op ad vejen, og så til venstre og op ad den anden vej. Ja. Så højre her. Ja. Åh, det er to lige hurtige biler næsten. Oj! Oh, yeah. Aha! Ja. Ja, den er lige en lille tand hurtig, men min, den kommer op på hastigheden. Det gør den altså. Mm, ja. Ja. Din, den er også... Nej. Åh, oh, en bunde røv. Åh, oh, det så fedt ud, det der. Der så man, hvad det hedder, skridningen på... på da du... da du drejede. Der så man skridningen. Okay. Det var fedt. Jeg lå ikke rigtig selv mærke sådan. Ja, drej, Valder. Kom, tag Valder. Kom, tag Valder. Se din jo Valder. Er klar. Vi kigger på videoen igen, hvor der er henne. Jeg er garanteret om, baby. Det var... Der sender var, baby. Ja. What? Det står ikke muted, det her. Hvad nu? Det... Vi skal åbenbart ned på jorden igen, det er åbenbart ikke... Det var ikke heroppe, det var helt ude fra starten, vindkørselen og kom ind til, skulle der være noget, vi skal helt derovre til det der, og de andre ind kører så, hvor de biler er herovre. Jeg tager lige bilen og kører den hen. Okay. Ja, det vil jeg sgu skide på. Det rager mig en ski. Hold kæft for helvede. Og den gjorde det sgu. Ja. Ah, det var 1500. Se lige hen i bil herovre. Oh.
Let me see what this order. This is a long process. Mm-hmm. So I don't know, show me a level. Mm-hmm. Cool. Her røg jeg bare langt den bil der, mand. Okay. Hey, vent lige på mig. Okay. Jeg skal lige have kaldt på en landing, hvis den ikke er for, for langt væk. Okay. Through to your garage, you need me to bring you a ride? Jeg skal sgu have en anden bil lige. Booms. I'll get back to it then. Jeg er lige nødt til at stjæle min bil. Jeg er lige nødt til at komme lidt længere væk fra bilen, den anden bil af. Nå. Det er lidt træls, men jeg synes, det er sådan en lille væk. Jeg tror godt, jeg kan kalde på den nu. Håber jeg. Lige ved jeg. I'm on the clock. What do you want? Some wheels? Hey, jeg skal også lige med ham. I'll bring it to you. Fuldstændigt. Om så han er i klubben, eller er altså... Der var min balisto. Der var min lille balisto. Ah. Ej, den er flot. Helt rød. Den er... Hvad fanden er den? Er den mørkrød? Tror jeg, den er. Hvad fanden er min... Det var den. Den er flot. Den kan godt lide. Der er rødt lys under os. Jepper. Og... Røde forlygter. Er det fedt? Lalalalalalal. Ligesom du er lille på din både lys foran og nedenunder. Så hvor skal vi hen? Jeg følger bare dig. Okay. Nej, jeg kan ikke se det på... crew du er med i, det er dit eget, var det ikke? Jo. Jeg tænkte på, må jeg være med i din? Ja, det må jeg godt. Fordi jeg har tre pladser i forvejen. Okay. Det var ondt, når jeg prøver på at invitere dig til min, det der crew der, så står der, at du allerede har en invitation, der står og venter på, at du accepterer den. Hvor er den? Crew? Hvad fanden er den, den hedder?
Schools of Angels? Den hedder Angel of Death. Angel of Death. Jeg skal lige se, om jeg overhovedet har den. Nej, den har jeg ikke. Det lyder underligt, den. Jeg får sådan en besked på skærmen, hvor der står, at du allerede har en invitation fra mig. Jeg skal lige se, jeg prøver lige at kigge på din karakter en gang. Okay. Det der, ja, den hedder Schools of Angels. Den du har. Angels eller... Schools of Angel. Altså ellers jeg kalder for Angel. Det mener, der står i min rockerklubhus. Jamen, det er fordi, det er det, du har kaldt rockerklubhuset. Men de crew hedder Schools of Angels. Nå. No. Det er jo ingen, kan jeg ikke huske. Helt glemt sådan. Nu ved jeg, hvorfor jeg kaldte den Trollstone. Nej! Det var fordi, dengang jeg spillede med min mand, karakter hele tiden. Fordi jeg lavede ham til en af Batmans fjender, en der hedder Black Mask. Sådan en mand med hvide... Op på 8 level. Nej, men rul nu, jeg kommer igen. Det er fordi, okay. Jeg skifter crew, jo. Nå, okay. Har du sagt, jeg kommer op i level 232? Det er jeg. Det er jeg. Okay. Det er nej. Det er cool. Ej, jeg klarede lige, 5-6 missioner her i morges. På det der S der. Hold kæft, mand. Jeg tjente 107.000, mand. Jeg løb af ingen tid. På en halv time, der havde jeg tjent 107.000, mand. Fedt. Ja, det er nice. Det irriterer mig lidt, det der med det der crew, det der mærke eller symbol der. Jeg har prøvet på at lave et inden på Rockstar Simpson, det der sted, hvor man kan lave det. Men der var meget sket en underlig fuck, der var fejl, så jeg... Nu må se, hvor mange gange jeg prøver. Det gider jeg ikke ændre sig, det bliver bare ved med at være den anden slags knytteliv der med grønne farver bag. Okay. Du skal nok lige sende en invitation igen. Okay. Sådan, nu har jeg sendt en invitation til dig. Ja, det gør jeg bare sådan der. Siger vi bare bye til de andre røvhuller. Hej hej. Goddag. Fordi så kan jeg vælge mellem Sons og så... Vores crew. Eller de crew hedder det. Ja. Kæft hvor er det mærkeligt vejr. Nu stormer det bare som en i helvede, mand. Nu er det sgu kraftedeme også pisse koldt. Det er også træls. Det er så også noget, der er sgu igen. Men mærkeligt nok, det er ikke regnet. Men okay. Jeg så på YouTube. Nej, jeg slår røv på Facebook. hvad det hedder i det der i den der Østnyhederne eller hvad fanden den hedder, den I har derover. Ja. Hele Randers by lå under vand. Hey, hold da. Og der var der bare regn. Det var nok lige måske.
Puha, det stiger. Ja. Er det jokt, jeg har? Åh, hej. Puha. Og nu skal jeg lige sige, hvad du er. Har du stadigvæk derop? Jeg kan sgu da bare lade være med at stå og skide ud over vejen. Idioter. Åh, en god drejning. Åh, oh, fuck. Nej, jeg gider sgu ikke at knække dig. Fy for satan. Og nu kommer det her. Flyt jer, Carl Smart Aces. Det var mig, der lige sprang i vild luften derovre, vel? Nu er vi skal ind til det gule hus herinde. Okay. Ja, jeg kører helt op til. Okay. Så et andet sted hen om dagen. Hvad er det herovre for det bord herovre? Den eller tennisbord? Mm. Der. Hvad hedder den? 200! Okay. Nu har jeg 7 ud af 54. Det siger, jeg mangler... Det må være noget med en... 37? Nej, 47. Åh, hvad skal jeg nu? Jeg tror, at der kommer ambulance eller brandbil eller sådan noget. Ja, det vil jeg tror, det er ambulancen. Ha! Det er faktisk et fedt mærke. Prøv lige at se dit mærke her på bilen. Åh. Oh. Det ser sgu da meget fedt ud. Mm. Ja. Okay. Og så det næste sted. Og herovre. Nu har jeg fundet det næste. Er du klar? Ja, jeg kører bare. Åh, shit, der er der kommet lastbil. Åh, for helvede. Der er jo bilen sgu riset. Laver lige en 180 graders vending. Hey! Ah ja, så kan jeg sgu da bare sådan her. Lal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 . Herover. På den stol herover. 250. Mm. Men nu man skal lave blæseren. De to. Der ligger tre idioter oven på hinanden. Og tak for pengene. Jeg tror, vi skal væk. Ja, jeg skal lige...
Har du politiet efter dig? Nej. Det er jeg heller ikke. Så er den næste af hende. Det er faktisk næste, det er faktisk ikke så langt væk fra, min natklub. Bare surt, man ikke kan brænde motoren af. Nå ja. Det var... Det var sjovt. Ja, det var sgu hans egen vej. Klog. Og så skal du sgu da ikke køre det ind, din bunde røv. Ej, jeg tænker, at jeg tænker. Ej, tæt. Jeg tog lige ved at røge ind i ham der. Au. Jeg synes, vi er mere gemvoldet, men hold da kæft, men. Åh, hvor når jeg lige at dreje, mand! Fuck, hvor sygt! Fuck, hvor sygt! Oh my god, mand! Ej, det kan jeg godt have at sige. Hvad? Det sidder sjovt. Du kommer til at køre for langt. Vi skulle stoppe den. Er du sikker på, at det ikke er indenfor? Hvad? Den er viser det inde på filmstudiet eller noget. Hey, wait up. Undskyld. Hvad flot jeg nu? Flyt jer i bunde knoldesparker! Flygt dig din skide bak! Du er svær her. Let you rap! No! What? Det lyder kraftedeme som en eller anden, der ligger og boller, mand. Sig mig. Er den herinde, tror jeg? Excuse me, pal. Can you move? Ja, hold kæft, din skide mexikaner. Hvor fanden er det? Hvor fanden er det? Hvor fanden er det? 300 valg. Det er ikke engang til at se, når det er kortet vitset, så ligger om på min mor. Ja, det kommer der sgu altså en film om, det her. Øjeblik.